Så er vi nået til efterårssæsonens sidste video fra Bruxelles og Europaparlamentet, hvor jeg meget vel kan blive en af de allersidste, der forlader parlamentsbygningen her, efter at folk har rendt rundt i sidste øjeblik til møder og forpligtelser inden jul. For at spare har parlamentets ledelse lagt 3 såkaldte grønne dage ind i kalenderen lige op til jul. Grønne dage er selvtilrettelagte og derfor mødefri, og så satser man på, at vi tager tidligere på ferie og ikke belaster systemet med udgifter til tolke, personale, ophold osv. osv. Men inden da var der et par vigtige møder i Kulturudvalget. Mandag stemte vi om den nye reform af kulturprogrammet Creative Europe. Her var der væsentligt mindre ballade end med Erasmus-programmet for et par uger siden. Tirsdag havde vi planlagt en høring om kampen mod korruption i sport. Jeg havde indbudt en dansk specialist, Jens Sejer Andersen fra organisationen Play the Game, som ved det meste om rådenskaben i international idræt. Spørgsmålet er, hvad vi kan gøre fra Europaparlamentets side for at hjælpe i kampen mod matchfixing og den udbredte korruption på allerhøjeste niveau i sportsverdenen. Jeg synes, det allervigtigste det er, at der er noget politisk opmærksomhed på de idrætsorganisationer. Og hvilke former den er antager, det kan også være noget, man godt kan. Det er ikke sikkert, man kan sige det lige på forhånd. Okay. På selve høringen talte også en repræsentant for Europol, der efterforsker en lang række kriminalsager på europæisk plan. Hans forklaring og Jens Sejer Andersens beskrivelse af situationen efterlod ingen tvivl om, at der er brug for politisk opfølgning. This clearinghouse you're talking about, maybe you can elaborate a little bit about that, because we surely need some specific concrete tools in order to move on from here. And it seems to me that this clearinghouse maybe could be one of them. So please, if you could elaborate a little on that. Thank you. First of all, we need a clearinghouse that can provide exchange of information and perhaps also offer services to sports organizations to provide them with a kind of stamp, of a quality stamp, checking their integrity, checking their governance, checking their accounts. Ja, selvom Lissabon-traktaten har givet os her i parlamentet nye beføjelser med hensyn til sport, så kan vi altså ikke lovgive. Men til gengæld kan vi udveksle information, vi kan koordinere indsatserne på national plan, og så kan vi arbejde på at få skabt et center som det, Jens Sejer Andersen foreslår. Og ingen tvivl om, at der er brug for en stærk fælles indsats. Også på dette område er kriminaliteten nemlig grænseoverskridende. Og med den opgave i baghovedet er det tid at trække stikket og komme på juleferie. Jeg har fået en ekstra fridag, som sagt, og den skal bruges på at få købt alle de julegaver, som jeg ikke nåede tidligere i denne her hektiske måned. Og så i øvrigt holde min fødselsdag i dag. Ha' nu en rigtig god jul og et godt nytår. Vi ses til nye kampe i januar.